bestemme, fordi jeg skal skrive. Jeg sidder og skriver, men det kan jeg ikke. Kan ikke fremdigte, ikke finde på ting. Kan blot konstatere, at du ikke er her. Hvor lang tid mon du egentlig tror, at det tager at skrive sangene, jeg skriver? Er du snart tilbage? Skriv om det, du kender. Hvad er vigtigt for dig? Du er ikke hjemme. Du er vigtig for mig.